Hej, mit navn er Luciana Raffe, men til daglig tale bliver jeg bare kaldt Lucy. Jeg er snart 29 år, og jeg bor i Sverige i en lille by, der hedder Örnsköldsvik, hvor jeg arbejder som socialpædagogisk vejleder på et asylboende for uledsagede flygtningebørn. Og der har jeg et fantastisk samarbejde med både de unge, mine kollegaer og myndighederne. Men da jeg er ved at flytte til Danmark, så søger jeg job nu i Danmark. Jeg har en bachelorgrad i religion med et tilvalgsfag af i international politik og kulturmøde. Og derved har jeg også en kandidat i mellemøststudier, hvor jeg er ved at skrive mit speciale. Jeg har meget erfaring og gode kundskaber og kompetencer inden for integration og integrationsstrategier samt kulturforståelse, og har arbejdet meget inden det felt. Om I ansætter mig, så får en masse nye energier og en masse gode tværfaglige kundskaber. Jeg er en meget hjælpsom person og er rigtig god til at tilpasse mig og er hurtig til at lære. Jeg brænder og har en stor passion for mennesker og hjælpe mennesker og for bedre integration. Og derfor så håber jeg med denne her lille video, at jeg har vækket en interesse i jer og at jeg hører fra jer. Med det vil jeg bare sige tak.